Hvis du kan lide den her video her, så må du ikke glemme at smide et kæmpe stort like, samt hvis den røde knap ikke er blevet gjort grå endnu, så sørg for at trykke på den. Hvis du subber, så får du chancen for at poppe op, ligesom den her person. Nyd videoen. Hvordan er den her helt smadret video til Albert Dyrlund? Hej til alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi snakke om et emne, som der har været meget op i medierne. Nu er det ikke, fordi jeg kender den her person, vi skal snakke om personligt. Nej, han blinkede lige til mig. Meget op i medierne. Nu er det ikke, fordi jeg kender den her person, vi skal snakke om personligt. Han flytter sådan noget allerede. Jeg kan lide det. Men der har været meget om ham i medierne og mange omtale. Vi snakker om Albert Dyrlund, ham der har sunget Emoji, Hellerup-dreng og Ulla. Og har lavet en film, som hedder Team Albert. Så det jeg egentlig gerne vil spørge jer om derude. Der så begynder han bare at sidde og brudt med. Der har været mange fordomme om Albert. Han har været på stoffer. Og på hans sociale medier har han vist udtryk for, at han er på stoffer. Eller hvad folk nu engang synes, at det udtrykker. Men i realiteten, folkens, kunne det så ikke også være, fordi at han netop fordi han har lavet alt det, han har lavet, sange, film, alt hvad han har lavet, har givet ham et eller andet psykisk pres. Fordi hvis man får op rigtig meget at se til i sit liv, og går... Han har lavet 5 sange på hvad, 2-3 år, sådan en film, som tog 14 dage at optage. Og kæmper og bare skal have succes. Jeg tror, det er en sød tanke, men jeg tror ikke lige, det er det, der gør, at han kokser rundt. Det får man også nok af lige pludselig. Så kan man få et nervesammenbrud, eller hvad hedder det der, hvor man bare kollapser fuldstændig, og man bare går hen og bliver skør. Fordi det er jo tydeligt at se, om det er en facade, eller om det er et mediestunt, som nogle folk mener det er. Måske skal man også se, bortset fra det, det kan jo være i realiteten, at manden har det svært. Har I forstået det? Har jeg forstået det? Kunne godt have det svært jo. Er der nogen, der sådan set... Han er sgu cute nok, ham her. Han er typen, der, hvis han kommer til at slå ned i kop, så lige sæt benene sammen igen. Jeg tænkte, den gået den vej, jeg tænkte, at det måske er et råb om hjælp, at... Tog hans film kun 14 dage at filme? Ja, det tog ikke mere end et par uger. Så var den film skudt i kassen. Jeg ved ikke, om det er et mediestunt, eller det er bare rent facade, fordi hvis det er det, så er det jo også en dårlig måde at vise det ud på, hvis den her yngre generations følger og sådan noget der. Jeg hører meget af hans musik, fordi jeg synes faktisk, de er meget gode. Og jeg er en mand på 30, og jeg synes faktisk, han er meget underholdende. Og jeg... De er jo en rammer den ældre målgruppe. Jeg ser også mange andre YouTuber, og det håber, han ser er mig. Mærkeligt, fordi jeg synes faktisk, alle YouTuber gør det på hver sin måde godt. Men lige det her... Hej kæft, hvor er han sød, man, Mr. Humble Guy. Når Albert, han både laver musik, og film og sådan noget, han er sgu rigtig sej, men når han så udtrykker alt det, han udtrykker nu, om det er en facade, eller om det er mediestunts, eller hvad pokker det kan være, skal man måske også bare lægge den bag sig, og så måske tænke, kan det være, at han faktisk faktisk har det svært, og det er så bare, er fordi, at han er blevet så påvirket af alt det, han har været igennem, og så det pludselig så kollapser det bare. Ser du Asmund Gold Kappa? Både klipper sit hår væk, og alt muligt. Det er jo ikke noget at vise til omverdenen, hvis han er så en pauseklon. Det er bare mediestunt til hans sang jo, altså andet af det. I nogens øjne, og altid været den glade Albert Dyrlund, der har været helt op og... Han har næsten været grædet på grund af Dyrlund, man. This is so sad. Banger og sådan noget der. Det er bare hen med det her, den her video, det er faktisk bare, måske bare få nogen til at forstå. Det kan også godt være, at han har det skidt. Jeg håber virkelig bare, at som nogen siger, at det er bare et mediestunt eller sådan noget der, men her i baghovedet, måske han egentlig har det rigtig svært i realiteten. Fordi jeg ved, om ikke for ret lang tid siden, der lavede han en video, hvor han skulle ikke sige noget i rigtig, rigtig lang tid. Og det fuldførte han jo også. Og det kan man jo også blive skør af, at man skal sidde så mange timer og ikke sige en skid. Altså, vi alle sammen kan jo lige pludselig falde i og have det rigtig skidt. Og her i Albers tilfælde kan det jo være det her, der er sket. At han... Men det med at være så populær, kan jeg også gøre noget psykisk. Ja, det er rigtigt nok, men jeg tror ikke, det er lige at gøre en så fucked i hovedet. Ja, her kunne at det lige falde. Hvis bare alle mennesker var som ham, true. Vi har jo været vores meninger. Hvis I har en anden mening om den her episode, så må I da meget gerne lige skrive det i kommentaren. Men jeg vil bare personligt på min egen mund sige, at... min egen mund? eller manden har brug for hjælp. Og det tror jeg. Og det holder jeg ved.
For jeg synes, det er skræmmende at se, at fra den udvikling, han har været, og så fra til det her nu. Det holder ikke nogen stik henne. Så må I tro, at jeg er skør, eller hvad det er, sådan noget. Men det er min holdning. He made cute. Kan I have det rigtig godt, og så håber jeg, til dig, Albert, at du ser den her video på et tidspunkt, og så håber jeg, at du... Han fucking sød, mand. Der er nu faktisk nogen, der godt kan se, at hvis det her, det er rigtigt, at det er fordi, du har brug for hjælp, og har det svært. Så jeg håber, at du tager den her video til dig, og hører på det. Kæft maskinen, mand.